Det var det mest imponerende, det smukkeste og det fineste slot i hele Europa. Et dramatisk symbol på den danske konges magt og en pengemaskine for de to konger, der grundlagde og byggede Kronborg. Erik af Pommern og Frederik den anden. Her på den yderste krog af Sjælland er der et fantastisk overblik over trafikken i Øresund og kun 4 km til Skåne. I dag er det udkanten af Danmark, men engang lå det lige i midten. Og dengang for næsten 600 år siden var denne del af Danmark det bedst tænkelige strategiske punkt til at markere og udnytte sin magt. Den konge, der først forstod at udnytte denne strategiske placering, var Erik af Pommern. Han havde brug for en smart måde at tjene penge til at finansiere sine udgifter til krige, og derfor fandt han på, at alle, der sejler igennem Øresund, skal betale en told på én rosenobel til den danske konge. Til gengæld sørger han så for, at der ingen pirater er. En trussel om død og ødelæggelse må der til, og Erik af Pommern opfører en fæstning, så ingen kan være i tvivl om hans magt. Denne fæstning kalder han Krogen. I dag er der kun resterne af kronen tilbage, for i slutningen af 1500-tallet sker der noget nyt. Frederik den anden bliver konge. Også Frederik er krigerisk og har brug for hurtige penge til våben og mænd. Han går til Peder Oxe, der er kendt for sin særlige sans for økonomi. Peder Oxe finder på noget ret genialt. Før i tiden betalte skiberne det samme, uanset hvor stor værdi deres last havde. Nu skal de i stedet betale 1% del. Derudover får kongen forkøbsret til alle laster, og det er smart. Det betyder, at hvis skiberne lyver og påstår, at deres last ikke er meget værd, risikerer de, at kongen køber den for en slik. Pengene strømmer ind til Frederik den anden, og det bliver muligt for Frederik den anden at modernisere og ombygge Erik af Pommerns Krogen til et nyt fantastisk renaissanceslot, som han kalder Kronborg. Der bliver ikke sparet på noget. Nu skal omverdenen for alvor igen forvises om, hvor stor magt den danske regent har. De fineste håndværkere og arkitekter hentes til Helsingør fra hele Europa, og Frederik beslutter, at hele slottet skal bygges i lyse sandsten, for det har ingen andre råd til. I dag kender de fleste uden for Danmark Kronborg, fordi Shakespeares skuespil Hamlet foregår på Kronborg. Man ved ikke, om Shakespeare nogensinde selv var på Kronborg, men man ved, at slottet har været betydningsfuldt nok til, at historierne om den rige, magtfulde konges vidunderlige hvide slot kunne nå hele Europa rundt og også nå Shakespeares ører og sætte hans fantasi i gang.